her torsk. Prøv lige at se, man skal bare gøre sådan her, så Wiggle er det. Ja, jeg har lige nede på. Ved du hvad, du kan godt tømme dem over, hvis du er nu. Yay! Morfar! De er lidt uheldige indimellem. Det her, det var 100 fanget til mig. Og der er levende bedre på. Det er 2 torsk. Sylvester, han har. Er der 2? Det er helt vildt. Hvor er du dygtig. Nu hæver du op i den lille her. Så tager jeg den store. Ja. Du ruller lidt med på hjulet her. Rulle. Nej, og den er en undermåler, hva'? Så lægger vi dem lige hernede. Ja, den lille, den skyder vi hurtigt ud igen. Den tager du Det med at fanger tage vi næste skyden år, igen, den ikke? kan sidde lidt større. Du fik en ordentlig torsk.